Var det, det var ikke med Verona-kamp, vel? Hvor at der engang blev losset en Vespa-scooter ned fra første etage? Nej, det var fra første ring. Ja. Ej, det er en fantastisk historie. Det er rigtigt. Det var Inter. Og jeg sidder på stadion. Og du var der? Jeg var der. Og pludselig ser man, der er jo kæmpe, altså man kan jo ikke komme ind på stadion med en lille flaske vand eller noget som helst af stor sikkerhed. Og pludselig midt i anden halvleg, så kører kameraet op på, at vi er 50 meter oppe i luften, på første ring på San Siro. Så kommer der en scooter sådan ud over, og tre mand skubber den ud over. Og det var jo livsfarligt, den røg. Ej, det er fuldstændig sindssygt, jo. Fuldstændig sindssygt. Du kunne ikke få vand ind, men en scooter kan man altid. En scooter kan man altid have. Halv fyldt op, som en stor fucking brandbar bombe, mand. Nej, hvor er det skriner, hvem spændte ind imod? Det kan jeg ikke huske. Hold kæft, hvor er det sjovt, mand. Og så kan jeg også huske, at jeg læste mig frem til, jeg tror faktisk, det er den der arvefjende opgør-bog, om en dansk fodboldbog, der blev lavet om de 25 største fodboldopgør i verden, eller sådan noget lignende, tror jeg, primært europæiske fodboldopgør, ikke? Og der er en eller anden, og det er også Italien, mener jeg, hvor at hjemmebanepublikummets fans, de mest hardcore, de står på øverste etage, og så udebanefansen står nedenunder, hvilket betyder, at du er marineret i risikogruppen, i urin, ikke? Fordi at de bare står op for første. Ja, ja. Det er jo sjovt nok at sidde og snakke om her som anekdoter, men det er næppe rigtig morsomt, når man er der. Der var jeg da ikke til den kamp. Nej, den dag kunne du ikke. Nej. Men og hvad er det mest sindssygt, du har oplevet nogensinde, som, altså, uanset om det har været som kommentator, eller som spiller, eller fan, det mest bizarre, nu når vi er ned til spor? Jamen, det jeg var jo desværre, eller vi var ude at lave, mig og Svend Gerts den 11.9., da det sker over i USA. Mm. Og der skulle vi lave en kamp om aftenen. Og det var bizart, fordi kampen blev spillet rent faktisk. De aflyste den ikke. Og det var sådan en... Hvor var det henne? Det var i Rom, okay. På det olympiske stadion i Rom. 60.000 tilskuere, der var helt stille. Det var en meget speciel oplevelse. Man kunne ikke nå at aflyse kampen. Man var bange for, at der blev tumult på stadion, hvis man aflyste kampen. Så den spillede man. Men jeg har, da jeg selv spillede i Napoli, og da vi var på vej væk fra stadion, der har man jo altså 10 politibiler foran bussen, for man skal mindst 30-40 km væk, før de ligesom slipper en. Så er man rimelig sikker. Uanset om det er gået godt eller dårligt. Ja. Det var så gået godt for Napoli, de havde vundet, men alligevel. Og vi kører så fra stadion, og 20 km væk fra Napoli, der stopper bussen, fordi der står, siger politiet, nogle folk med sten op på en bro. Så vi skal stoppe, og så skal de lige have genet dem der væk. Og så siger vores anfører, der sidder forrest i bussen, jeg hopper lige ud og kigger på det. Så hopper han ud, og så går der... Det er hjemmeværd, jeg ved det med hjemmeværdet. Så går der 4 sekunder, så kommer han kravlende op i bussen. Så har han fået en sten i skridtet. Så kommer han kravlende op i bussen. Kør, siger han så. Kør. Nej, men det er, man oplever jo nogle ting. Jo. Ja, det er altså ret sindssygt, mand.